Halløj, og velkommen til. Ja, der spiller vi Fortnite Duo med Nufi. Det er lidt tid, som jeg gjorde det, fordi han ja, han er ikke lige været hjemme i sidste stykke tid. Det var meget sjovt. Jeg har egentlig sagt til mig selv, at jeg ikke rigtig vil gå så meget op i de der jeg kommer op i det der rumskib igen, fordi man bruger så meget tid på det. Men Nufi, han ville meget gerne, og han blev sådan lidt afhængig af at skulle komme derop. Og så det gør, at han blev skræmmet for at komme derop, så blev han ked af det. Han er bare sådan lidt afhængig af det, at han blev. Og det er også fair nok. Jeg er ikke så stor fan af det. Men det er lidt sjovere i duo, faktisk. Nu har jeg ikke prøvet det i squats og sådan noget. Men det med, at man ligesom kan planlægge. Altså, man kan sådan, den ene kan gå efter de der kugler, og den anden kan gå efter de der orbs. Og så komme hurtigt ud på den måde. Man har så dog kun 1 minut derinde. Sådan til start med, hvor man har 1,5 minut i solo. Så ud fra, man har måske et halvt minut i squats. I don't know. Men vi endte så også med at vinde et game, efter at komme ud af den der. Eller... jeg kom ud af den der. Nu fedt ud af forhånden. Det var jeg ikke tilfreds med. Ja, det gjorde jeg ikke lige den anden dag, da jeg spillede solo. Der havde jeg ikke så meget held, da jeg kom ud af den. Der havde lidt mere held, da jeg var nede, brændt nede på jorden. Men ja, lad os bare komme i gang. Er der noget dernede? Altså, der er fest dernede. Der er sådan lidt musik, og så er der blevet pyntet lidt op dernede. Nå, fordi jeg så en, der spillede. Der var der, altså, der var det og Holly. Det var sådan, det var helt flat. Altså, der var ingenting. Ja, det var en bug. Nå, okay. Ja, hele Belieber, det var ikke loaded ind. Ja, og Holly, det var kun det var kun lige det der det hus der i starten. Ja. Ja. Jeg spiller det minigame. Nu er der ikke så lang tid til. Hvornår kan jeg komme ned i det? Du skal være nede under den. Skal være nede under den? Ja. Jeg vil tage nu. Den prøver at tage mig, den skal ikke have lov. Jeg vil tage mig. Kan jeg ikke bare flyve ind i strålen? Det ved jeg ikke, om man kan. Jeg tror, du skal have sådan effekten. Tag mig! Er du taget? Ja, jeg tror, okay, jeg tror, vi bliver taget nu. Grib mig! Vent, hvorfor? Hvorfor får jeg fisk? Det er, fordi jeg åbner en fryser lige under dig. Nå, jeg tror også. Men skal man ned til den? Der, hvor den er skarpest? Jeg tror, vi bliver taget her også. Vi lyser da. Ja. Oj. Synkrondykning. Ja. Okay. Så står du lige her og venter lidt til alle de er klar. Og vi er i samme boks. Ja, den skader ikke. Den her ved det her våben her. Okay, man har kun timer på 1 minut, og det er du. Okay. Ja, så skal du have de der små kugler for at få ekstra tid, og så skal du gælder bare med færdig det der. Det gælder bare med færdig det der lille eller kugle nogen. Jo. Jeg får en tidsting. Jeg fik en orb. Nå, og de gælder også sammen, nice. Ja. Men det kunne være lidt spændende, hvis nogle af de her ting, de kommer tilbage. Ja. Det kunne noget. Ej, han fik den. Skal jeg tid? Ja, jeg er i gang med at samle nogle af dem også. Nej, han fik den. No! Ej, dang it. Det er uno det her, det er tidskaninen. Oh shit, det er rigtigt. Vi har kun 30 sekunder, vi skal have... Jeg er lige spawnet. Jeg har en orb mere. Nice. Okay, så er vi sikre på Lilla. Det er Lilla kan vi leve med. Ja, det kan vi. Wait, jeg sidder fast i masten. Skal du ikke være grå... Ikke samt alt op, du ser. Bare lige en... Okay. Fordi der er virkelig mange kister, så du skal... Ja, så du skal åbne så mange som muligt. Pom, det skal vi have. Det føles godt bare. Jeg samlede alt for meget op. Jeg kan ikke beslutte mig kønne. Det er det der problem, vi har ikke lang tid. Det er den, vi lægger bare sikkert haft. Jeg har en fisk i hånden, kønne. Ja, den smid den. Ja, jeg skar kønne. Ja, okay. Nej! Jeg fik en big pump. Men... ja. Så det, så det er ikke godt til dig, det der, fordi du... Det kunne ikke have bestemt dig. Oh my god. Kønne, jeg har lavet blæ i den. Hvad har du? Altså, jeg fik en tag. Nå, okay. Og så har jeg en pistol, det er også fint nok. Men så har jeg den der raygun. Ja. Og den lå en skar. Altså, hallo. Ja, men der er lidt stress på, når det er. Hvis du stadig er glad for det. Wait, der kommer en UFO med en lastbil. Nufi, pas på. Det skal vi ikke smage på. Nej, det skal vi faktisk stadig lige så... Det tror jeg. Jeg har egentlig ikke noget... Jeg har ikke kommet noget skjold, når jeg tænker over det. Altså, jeg poppede nogle minis, jeg fandt inden jeg gik derind. Det er det. Men jeg har begge.
Han one på mig. Jeg gik op til ham. Så skiftede han sæde, og så one-shot af mig. Han kommer ud nu. Sådan det om. Ah. Så bytter vi lige plads. Hvorfor er det en pistol? Nej, men prøv at kigge, hvad man kan købe i den. What? Og prøv at se, hvor billig den er. 250? Ja, jeg ved godt, jeg havde en lilla, men... What? Ja, ja. Vidste ikke... Okay, det vidste ikke, at man kunne nogensinde. Nej, det var heller ikke lov. Holy shit. Jeg ved ikke, jeg var også sådan lige da trykket på den, tænkte jeg, hvorfor kigger jeg, men så jeg bare det der lille billede af en stor tag, så tænkte jeg, hvad? Eller en stor... Ja, yeah, pump. Yeah. Man plejer, what the fuck? Man plejer altid selv en grøn og en blå. Ja, præcis. Jeg har aldrig set den selv bedre. Huh? Og så, hvad hedder det, og så den billigere. Det er meget fedt. Yeah. De var også alt for dyre. Ja, det er rigtigt. Alt for dyre. Nej, det er bare et dyrt upgrade, er det ikke det? Har det ikke altid... Det andet ikke været samme pris hele tiden? Nå, det kan egentlig godt være. Hvor var det upgrade, det var der er vi... Der... Ja, det er stadig dyrt. Oh, fuck. I'm out, bitches! Nu finder jeg kommeren. Åh, oh, nu. Er det der nu? Nå, okay. Det er mig, der er en kont. Det må du gerne være. Double headshot ham her. Knocked. Nå, vi er... Nice. En AUG. AUGA. Jeg overvejer lidt at smide en pistol for den der railgun der. Selvom jeg ikke aner, hvordan jeg spiller. Wait, jeg kan egentlig også lave en... Ved du hvad, jeg skal også have en AUG. AUGA. Hvad hvis jeg hopper ud her? Det kan jeg vel godt. Ja, så, ja, så får du for... Eller den der. Hov. Gør den det igen? Men der er andre, der har haft UFO med heroppe. Kan man spille spil igen? Nå, nej, jeg tror ikke. Jeg tror kun, det er starten af gamet. Kan jeg vil spille spil? Kan der være en lama heroppe? Jeg ved ikke. Kan man ikke gå under her? Jeg ved godt, der var sådan en self-destruct knap på dem her. Fordi jeg vil have den med, fordi jeg ikke kan andre tage den og bruge mod os. Jeg kan lige udlægge den her. Men ja. Åh, oh, der ramte jeg ikke. Lad mig nu bare dø, altså. Det er også, det bliver rigtig sjovt. Ja, nok ikke den. Han har 30 HP, okay. Kill stil. Hører, han er over mod dig, han er over mod dig. Han er oppe. Oh, Jesus Christ, gør der! Jeg har ikke redeployet mig, oh shit. Sniped. Scooter! Jeg er oppe fra lige dig nu, Uffe. Han er død. Ja, perfekt. Jeg vil skyde ham ud over. Nå, okay, der er noget. Jeg tager ind i ham. Tager du ind i ham? Ja, det er meget bedre. Ja, jeg skød lige dig der, fordi det... Sådan er det. Det er bedre. Han er på, han er på. Op med mig. Hey. Han er død. I slet ikke så tilbage til moderskibet! Ja. Kønne! Du kunne godt nå ind. Det ved jeg ikke, om jeg kan. Hvad laver du? Aaaaaah! Uffe, hvad er det, du har gang i? Bouncer'en. Nåååh. Nok. Vi har en mange mats, måske. Jeg har mange mats. Jeg har kæmpe mange mats. Ej, jeg fik 600 arm her. Jeg kan se dig for det her dumme træ. Nej. Dumme træ. Dumme... Jeg kan ramme. Fuck det, jeg hopper bare ned. Jeg sidder fast i træet. Det er mit. Jeg bygger ham bare ud. Jeg bygger dig ud. Nice. Du hørte det. Jeg kan ikke se ham mere. Oh, han er oppe. Det er jo hørte. Jeg har ikke lige set stormen. Hvad? Dommer. Nej. Han har 9 HP. Nej, jeg laver årets bubber. Laver bare. Oh my god. Det er også bedre. Han er 9 HP. Ej, jeg tog mere damage af stormen, end jeg tog til nogen spillere. og det var ikke tæt. Jeg tror, jeg tog minimum dobbelt så meget. Ej, det var lukker. Det, ja. See you in hell, Rosie. Yes. Det er lidt Ghostboxer-agtigt med den her... Ghostboxer? Ghostboxer-agtigt med den her tube her. Okay. Jeg tror, den bliver ved med at spawne flere og flere i. Så længe man kan vi bare vinde herinde, tror du? Hvis vi bare bliver... Det ved jeg faktisk ikke, om man kan.
skal man godt nok. Jeg tror, jeg er så på de der timer. Ja, jeg tror ikke, de spawner mere nu. Jeg ligger stadig mange rundt omkring. Jamen, der spawner ikke nye med det. Nej. Ja, det er stadig der kommer ind på øen her, kender. Ja, okay. Kan du prøve at finde en timer mere? Ja. Så bliver jeg bare siddende her. Vent, fuck det, jeg har den her. Nice. Er det nice? Jeg er for lort. For lort. Ej, jeg er for lort. Det er jo helt vildt, det her. Jeg har fået fire af de der, nej! Jeg er virkelig, virkelig ved skabet her. Jeg tager min grønne tag med ud. Fordi jeg har ikke andet. Ej, det er lort, kønne her. Ej, det er... What? Jamen, jeg er fandt. Ja, jeg fik en guldpistol og en, og en guldpin. Og så har jeg en grøn tag. Jeg har en deagle, og så to af de der laserstråler der. Why is there no alien parasite? Parasite til en Pokémon. Parasitter, hedder det ikke det? Jo. Ja. On Danish, yes. Yes. Danmarkskisk. Jeg kan godt lide nu, at man kan se, om det er... LOL! Jeg sad lige og tænkte det. Nå, men så får jeg vel bare en... nu når jeg blev skammet for en shotgun, så får jeg vel bare en guldpump af ham der. What the fuck? Nå, men det var jeg ved at sige, inden du... Ja, okay. Ja, det er dejligt, at man kan se nu, om der er våben i dem her, eller om der er... kylling i, uden at skrive hen til dem. Vent. Fuck, det er en høj kylling. Hvor er den henne? Hvor i mere... Jeg fik da næsten et kæmpe shop. Der er parasites! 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 Jeg skal have en parasite. Tag mig! Det er jo fint, jeg bliver. Hvad gør de? Kan se, de ja, så ser hurtigt. Og så tager den 40 liv over tid. Ja, man kan også hoppe lidt højere. Oh shit! Han er jo psykopat! Er et ret. Og du med reflektor og tror, det redder liv. Han var psykopat. Han har en dag med en rocket launcher, så vær bedre. Og det var ikke ham. Ham den anden, han logget ud. Men den er da også blevet relocated, yes, den her. Ja, jeg skulle lige så sige det. Den plejer at være længere mod nord. Den plejer at være midt inde i det hele, sådan. På den vej der, men bare midt inde i. Ja. Ej, jeg nåede ikke her først. Bliver jeg adopteret her? Og så lige tænker jeg, ja, det gør vi. Jeg smider alle mine våben med det samme. Det er nok dumt. Det er der godt, der kommer nogen. Ja, det er altså der, jeg lige er lidt big brain og venter lidt. Jeg angriber faktisk ikke her, så big brain er jeg. Jeg har lige smidt min tag. Jeg har fundet en tag. Jeg har fundet våben. Men jeg skal nok smide dem alle sammen alligevel. Men jeg bliver ikke taget her. Nej, det gør jeg heller ikke. Hvorfor? Der er ikke nogen stråler fra den. Wait. Er den dum? Hallo. Why no minigame? Jeg ved ikke, om den er bugt. Den er far. Jeg kunne ligne den. Hun har allerede rebootet. Sådan en hamster i et hamsterhjul. Ja. Yeah. Vil du være hjulet til min hamster? Jeg kører lige i kanten, så ræser jeg. Er du klar? Ja. Jeg tager den inner lane her. Nej! Der er ingen, der lader den slag på den der. Nej! Så blokker du mig. Wait, what? Wait, hvornår er mål? Det er, når jeg får en. Wait, what? Jeg vandt. Easy. Hvor var de andre henne her? What the? Hvad sker der nu? Jeg rammer en 6666. Ja, det ved jeg ikke. Et. Okay. Jeg fik en på 60 meter med den her. Wait, der er et andet hold også, tror jeg. Jeg bliver i hvert fald fuldstændig smadret her. Oh fuck, der var en der. Den er ikke død. Jeg har faktisk ingen idé om det. De er så okay. Der kommer en mere, også en mere den vej der. Mere på dig. Det er heldigt. Dang it. Der er fuld liv. Den sidder fast i dig. Yeah, det er fedt. Jeg har fanget den. Ja.
jeg har fanget den. Han shaker mig nu her med. Han... Nå. Hvis den nu tager dem. Skal jeg være... Du bliver taget nu også, jo. Du skal nå mit kort. Åbn døren til venstre, hvis der. Oh. Don't take me. Kan du nå at reboot? Jeg ved ikke engang, hvor lang tid det er. Kan du nå reboot egentlig? Jeg ved ikke, hvor lang tid det er, som oh. Nej, hvor for dommer! Jeg prøver... Jeg synes, jeg gør alt for at undgå den der, men... Nej, okay. Nå. Jamen, så er vi her. Prøv at overveje at blive taget af sådan en der, sådan så man ikke når at få en til venstre kort. Det er sådan lidt... Bruh. Ja. Det bliver svært at ene det her. Nå, okay. Pisset med... pisset med gameplanen, det der. Ja. Tidstænke længere, please. Over dig. Ja, det er sgu nok meget fornuftigt. Nej! Bævlig. Åh, det er godt! Det er så antonemme godt. Ja, så holder den blå. Nu når de ikke er bedre, så du gerne se, om du kan få en ekstra shotgun med. Ja, det gør jeg også. Jeg smider min... Ellers har der to shotgun med. Wait, okay, det... Folk har været herinde. Jeg har set, okay. Man kan holde fordi jeg gik også for rundt, jeg tænkte, hold nu kæft, du har været hurtig så. Men det er sgu da ærgerligt at spawne et sted, hvor der... Ja, det er rent nok, men det er også meget stort om. Ja, det er sgu. Jamen så forgød, at man kan fight herinde så. Og det er bare lige spawner en ved siden af en. Hej! Jeg vil kunne noget. Nå. Åh, oh, fuck, der er en over! Jeg tror du, der er en over! Nope. Svær ikke. Der er en del mennesker, faktisk. Jeg lige komme med. Hvorfor er op? Ja. Nice. Du er en superhero, baby. Se, der er det heldigt, du ikke har sådan et par pyglejder, fordi så skulle du bruge dine hænder til at holde dem. Det er faktisk rigtigt. Hun er meget bedre, at du bare kan stå med et surfboard. Bagget. Du er okay. Og du har selvfølgelig også den her. Cracked? Oh my god. Are you kidding? Jeg går med. Fed. Det her. Hvad? Okay, der står et andet her, jeg kan heal. Er det der? Wait, what? Er det... Okay, det bugger. Okay, super. Fedt, at du lige spilte en healing på og skyde ud i luften. Ja, men der, jeg var da lidt nysgerrig. Det er afledningsmanøvre det hele. Ja. Det er afledningsmanøvre. Ja, det kan gå afledningsmanøvre. Jeg var med tom, men jeg bare sprayer. Big damage. Han har sådan en big pump, der går lidt mere ondt. Tak. Det var ikke meningen. Jeg skal ikke heal ham. Jeg er vist, når jeg er alene, så ved vi, at alting nok skal gå. Han får lige nu på det der, ha? Dem der sad, hvor du gik i fight mod dem her, vi var mod til sidst. Det var hvor vi gik hver til sidst. Ja. De sad bare, altså det var ikke nogen vanvittige gode spillere. Jeg ved ikke, hvordan de kom så langt. I har måske været ret lang tid oppe i den der UFO der. Ellers har de siddet der og wanket det hele gang. Det kan også være. Vi har fået solen! Bare igen. Yep.